Jeg er hurtig, når det gælder alkohol. Er I sikker på, at I gerne vil køre ranked? Ja. Ja. Altså, det er jo Jon, der... Og han er jo den, der har det dårligste med at tabe. Bløder, William, vi venter alle sammen på dig. Altså, jeg siger bare, at hvis vi taber, så er det jeres skyld, fordi jeg er D-Motion Gaming. Ja. Jeg siger bare, at hvis Jon han bliver skidesur, så er det jeres skyld. Prøv at se, jeg har problemer. Jeg kan ikke engang demote, hvis jeg ikke får en rank snart, og jeg har kun spillet ét match. Hvordan virker det, når jeg har 0 ud af 10 placement match? Ja. Det kan kun blive bedre. Kun det godt. Så. Dit team banner først. Burde man lave en... hvem er bedst på den her bane, og så bande det? Hotslux. Chili. Pente. Cursed. Hallo, leaks. Vi er gold og plat. Tænk lige over, er der nogle bands, I rigtig gerne vil have? Ja, nogle bands? Ja, Ariel gider vi ikke spille mod. Hvem? Ariel. Ja, det er faktisk rent nok. Ja, Ariel vil vi virkelig ikke spille mod. Hun er en har hun fået buff ind? Det ved jeg ikke, hun er bare for god. Bare for god. Hun er i hvert fald fucking motherfucker tanke. Ja, hvis man er god til at spille hende, så kan det godt være lidt irriterende. Hun gør sig ikke helt den. Ragnaros, eller vil vi have Nasebo? Nej, Nasebo er især på den her. Ja, på den her, der vil jeg helt klart sige Nasebo. Du er også first pickeren, ikke? Hvad for en type du spiller Blaze fra, ikke? First pick er lige meget i det her. Jamen, vil vi ikke helst have Hanzo med, eller hvad? Er det ikke den, der større chance for, de tager? Jo, det er det. Men Nasebo også... Eller Nasebo. Jeg synes næsten... Ja. Det er sgu lige meget. Det må I bestemme. Hvem vil jeg? Jeg ser Nasebo mest, så tager ham, vil jeg nok sige. Ja. Hanzo er så svær at spille, så det selv hvis han bliver pick, så er det ikke ens med, at han er god. Jamen, jeg har bare andre, jeg kan spille, hvis det er. Men Nasebo... Det har jeg også. Jeg har også sygt med sig. Hey, I så jo, hvor god jeg var til Diablo, ikke også? No death. Ja, jeg kan huske det. Spil Hanzo. Jeg skrev nogen. Nå, de hører som en Diablo der. Ej, fjenden har den tænkt. Jeg hører at sige det. Ja. Er du på deres team, boys? Hvordan skal vi rank dem nu? Jeg håber, de ikke tager en support. Det er faktisk dumt. Jeg ville jo gerne bare banne support, og så tage Malfurion. Men det glemmer jeg. Let's fly. Lad os flyve. Lad os tage Hanzo og Malfurion. Ja. Ellers så Sonja og Malfurion. Hvad for en support vil vi gerne have banne? Får du lavet nok på Sonja, når din hero damage ligger under tanken i sidste spil? Ja. Ja, det glæder mig. Han har taget væk. Hvad for nogle supports taber vi tit mod, gutter? Stukov er rigtig irriterende for mig i hvert fald at spille mod. Ja, altså jeg synes også Stukov er helvede. Ja. Stukov og Lucio er rigtig hårde i vores brackets. Jeg synes også, at Uther er irriterende at spille imod. Jeg synes Pandaen er mest irriterende, hvis jeg skal være helt ærlig. Chen? Pandaen gør ikke så meget for Lili. Os. Åh, Lili. Ja. Hun healer meget. Lili er ligegyldig mod os. Ja, jeg synes Lucio er faktisk den bedste, fordi han er så nem at spille, og han healer bare alle. Man behøver ikke kun noget smags for at spille ham. Bare 10 sekunder. Ja. Hvad er bandet i et eller andet? Det bliver ham. Nå, så skal vi finde ud af, hvad jeg skal spille. Jeg tror, de tager Brightwing. Det er også meget fint, hvis de tager Brightwing. Gør de dobbelt Global så? Dobbelt Brightwing. Ja. Nå, skal jeg spille Kucha, eller skal jeg spille The Haga? Eller Kerrigan? Det er som nogen, jeg kun har... Hvis du skal holde dig til Sonja. Jamen, det er bare... Jeg vil gerne. Hvad siger folk nu? Hvad er der nogen pushes, at du sådan er vildt god til at spille andre end Sonja? nej. Så har jeg spillet det hakker lidt. Men det er sgu også, altså, jeg har vundet det. Det er ikke sådan noget. Det er game. Heller når du er god til. Så er det Butcher. Ja. Når du er god til, sagde vi. Jeg er god til Butcher. Og de har ikke så meget. Du bliver stunt og slow dem alle sammen og rooted. Kom med det. Jeg bliver skubbet væk. Skal det være Bruiser? Så tager vi Kerrigan. Okay. Det er heller ikke. Kerrigan er den bedste bruiser at spille, og jeg hører. Jeg har meget høj win-procent med Kerrigan, men jeg ved simpelthen ikke hvorfor.
Men hvis Hanzo og jeg kan lave noget damage, inden I hopper ind, så vil det være ganske fint. Ja. Hvis den ikke er over 75%, så tæller den ikke. Altså, jeg kan selvfølgelig godt se, om jeg kan få Williams build til at virke igen. Skal jeg gøre det, Team Leader? Ja, ja. Mit build er det bedste. Også i teamfights. Du giver mere skade med dit build. Fordi du får så mange arrows af. Plus du skal køre den, hvor du giver procentmæssig skade med arrows på 13 eller 16. Giant Slayer. Du kan aftage rigtig meget på Diablo, det har jeg. Og så fyrer du bare skatter arrows af hele tiden. Og så overvej den, og jeg ved ikke om det kommer til at gå ind over nogle ting, men den hvor du løber hurtigere, når du rammer med din ko, den er virkelig også god, synes jeg. Så kan du kajke alle rundt. Hvad er den, hvor jeg hvad? Hvor du løber hurtigere, når du rammer med din ko. Ja. Men jeg ved ikke rigtigt, jeg kan ikke huske, hvor den er i forhold til procentmæssige skatter, eller for eksempel. Nå, Kerrigan, det er lidt spændende. Ja, hvem vil du jump? Med to tanks. Det er lige meget, jeg skal bare jump ind, stunne nogen, og så løber jeg ud igen. Så går Nasibo ind og waller, og han så skyder. Jeg tror til gengæld, vi lærte noget meget vigtigt, og det er, at William skal vælge meget, meget tidligt, når han spiller... Jeg spiller Sonja? Ja. Ja. Ja, hvis du ikke har flere picks end det, så bliver det lidt hårdt. Jo, men det har jeg jo, men ikke som bruiser, hvor jeg sådan virkelig... Jeg skulle have taget det hakker. Jeg har ikke spillet om særlig meget, men det er gået ret godt de gange, jeg spiller om lige her for nylig. Han er også god på den her bane, så... Hakker er super fed. Nu har vi sådan en Kerrigan, så lad os fokusere på det her. Lad os bare restart. Lad os bare leave gamer alle sammen, det gider vi ikke. Jeg går op på Team Boys i stedet for. Fuck, jeg gjorde det. Hvor meget killing power pressure har vi? Jeg hopper bare ind, ikke? Så giv mig den næste. Nej, du venter, William. Du er overhovedet ikke skid, før du har boostet dine skjold op. Han er sådan en lille flag. Jeg bare hopper ind, og så går igen. Men de har godt nok meget displacement og stunt og noget. Ja. Men så skal det være, at vi skal slås her. Selvfølgelig skal vi slås her. Vi skal altid slås. Vi skal altid slås. Jeg fik en på min dag. Sådan der. Nej. Vinder på dværgen, han laver noget godt. Ud af den der. Ja, det er godt. Der er en, der er sådan en dækker kane der. Må I lige gøre sådan noget stun ham, og så slår jeg ham bare ihjel, ikke det? Ej, hvad? Det var en dernede. Kom så, ned med dem. Jeg kigger bare på, jo. Ups. Sådan der. Og så er vi ude af den her igen. Jeg går top, og Sibo går bot. Det er bare, at jeg placerede min tankle roots helt forkert, fik den til at gå i. Godt lavet, dreng. De tænkte, det der, det er next level strats. Ja, det er, hvad skal vi gøre? Ja. Okay, bare brug noget mana her med den, jeg har. Og jeg kunne godt bruge mana sådan en gang imellem. Hvor han, bud? Ja. Indtil level 4, der brænder jeg altså en hurtigere. Okay, kom lige ned og giver en tur. Ej, så dukkede han, så sagde du det. Ja, det har gang, det dukser. Jeg havde lige comboen lige i skallen på, mand. Hvad fanden sker der for det? Det dukser. Det er da mega streng. Det hakker, nu dør du, din lille svin. Nej! Jeg bruger hjælp op. Du er ikke engang tæt på, han er stadig 10% liv. Det er bare overskud, så sidder vores support bare og holder øje. Ja, ja. Du kan ikke røre det, hakker. Så kom op og hjælp mig, hvorfor er I 3 midt? Jeg skal gange til ham. Folk hele spillet, folk der sidder og kigger på mig. Jeg er ikke mere mana, dreng. Der de kommer top, en af dem. Jeg kommer top og giver mana. Så kom lige... Fuck, får jeg lige hit. Ja, okay. Ja. Jeg tror bare, vi skal have en roaming Malfurion. Det er det. Har de ikke nogen bot, eller står de og gemmer sig? Fuck, han er der. Han er der. Dem stunts er real. Det er flot. Så har jeg sgu quest færdig. Det gider mig i morgen. Det er også hurtigt. Det er fandme stærkt. Er du klar til at root ham igen? Ja. Det gør han ikke. Det er smukt. Nasibo, kommer du her med? Okay. Ja. Nu? Så er Roots. Nej, hvor er det dårligt. Der er 0 point. Du skulle nok have rootet. Jamen det der skete, det var, at han gik ud af den, fordi du rootede foran ham. Ja, der er masser af mid.
Jeg kommer med, jeg kommer med. Ja. Men vi har altså 10-20 sekunder, så er det heroppe, ikke? Er folk med det? Eller smadrer vi hele banden med? Ah, nej, vi går top nu, ikke? Vi går top nu. Ja. Okay. Jeg lægger kommer, lige. Og så skal vi tage på vejen. Ja, så tager vi den. Er folk inde? Vi kører dækker, eller hvad? Åh, han prøver lige at jumpe der. Der er en support her. Det er meget farligt, nu har jeg lige sige. Jeg dør, jeg dør. Du er helt alene derovre. Ja. Hvorfor rent du også den vej? Jamen det var fordi, at det er fordi, jeg lige, jeg nåede lige afret ikke at jumpe der, okay? Så tænkte jeg, at den skal ikke være rigtig. Hvor kom den ikke? Ja, det er meget dumt. Pas nu på, I kan blive smidt ind over tower og alt muligt. Hvor vent, det er en thrall, det der. Jeg troede, det var en Uther, vi spillede med. Eller noget. Evil Uther. I kører, I kører 3 mod 4 i en grund. Nu er I 5 mod 4. Jeg dør her. Nå, det er ikke så godt. Hvad siger I, drenge? Så skal vi gå dem? Ja. Det tager jeg som et... Ja, William, hvis du kan stunne dem alle sammen. Ja, ja, William, hvis du kan stunne dem alle sammen. Jeg blev fandt, altså, han tak, lidt løb. Jeg stikker. Jeg går lige op og tager en sip, vi gør. Vi slår også bare, fordi det er sjovere, ikke? Frederik, du kommer ind. Mander. Har du jeg din sip? Jeg har først mand om 20 sekunder. Ja. Men Diablo? Der kommer en hakker hernede. Tag det hakker. Nærmest på det der. Hvad skal I bare lige stoppe den der fugl der? Der kommer mander til dig nu. Ah, det er dejligt. Jeg er helt oppe og klar. Jeg tager dækkeren, når han kommer. Rammer. Ja. Jeg stresser ham herovre. Jeg tager den. Okay, jeg tager den. Jeg har brug for noget mander. Jeg har først mand om 18 sekunder. Fik vi den? Igen. Du får den. Ja, yes. Dejligt, drenge. Ja. Jakob butter så. Nej, vi tager camps. Skal vi ikke det, William? Jo, jeg bliver top af soaker. Ja. Tag bare camps, så går jeg med. Hvem er mest brugt, Anna? Jeg tager bare camp alene. Don't worry about it. Ja, den kan du sagtens tage alene, den der. Så var jeg bund og får noget XP. Ja. De har begge deres globe, så har lige gået, er lige gået bund. Okay. Tænker vi er levelmæssigt lige sammen med her, uden at det... Jo, kan I få et kill top, hvis en af os kommer op? Kan vi det mod dækker? Jeg kommer med top. Okay, ja, hvis I går top der, så viser jeg lige mig mit flotte fjæs her. Hej Diablo. Der er en gået væk her nede fra. Om nu dækker. Er det tyst der? Ah, du er ærgerlig. Det er... Så bare kom og slå mellem der. Bund og midt, det sker om 20 der er en ule her. Prøv at der er en ule der. Kom herned og så slå den her ule. Ja. Han viber jer, tror jeg. Han vil kæmpe lige på. Jon, kom med, hvis du kan. Ja, hold. Nå, der er tribute om 13. Ja, det sker om 5. Vi kan sammen slå. Vi kan sammen slå. Lad os lige gå ulen. Lad os lige gå, når Jon kommer, så går vi ulen. Jon, er du klar? Jeg går der, hvor det er mig der. Ej, det er godt. Ja! Ej, Diablo, han laver lige en ballade på mig der. Ej, de er mange! Kommer jeg starter nogen, så løber jeg. Jeg er i panik. Fred, tager du den bare ned alene? Det er lige før, ikke? Ja, når det. Ej, hvor er det smukt. Godt, men så skal jeg tage til her. Jeg tager for. Ja, de har en top, så vi godt kan. Men deres camper får rimelig meget på. Jeg har begge talents til at tage boss, hvis vi vil tage den. Ellers jump. Oh nej, fuck. Rolls kan ikke have lov til de to top. Ja, lad os gange ham der. Vil vi ikke tage boss? Nu hvor vi har det der early hands. Jo, Jon, vent, Jon. Nå. Vi er ikke til at få de der vision. Jon, er du klar? Nå, jeg går midt igen så. Ja, jeg er klar. Så kommer jeg, kommer. Bare gem din wall, ikke? 3, 2, prøv at komme lidt tættere på, Jon. Lidt tættere på. Jeg kører 3, 2, 1, der. Det er en 10. Har vi nok strength in spirit, eller er det en gargantium? Det bestemmer du sgu. Er det ikke meget? Ej, de er jo rimelig samlet. Ej, jeg tror, det er farligt for dig at stå og channele. Med 2 tættere. Er vi her? Er vi her? Er vi vilde? Vil vi have tranquility, eller steinet? Der kommer ult op. Jeg tror du skal have... Ej, det var meget, meget forkert at bruge ult i der. Det skal du, jamen, det skal du bruge, når du ved, du kan ramme hele tiden. Her var der noget, hvad lavede? Kan du så dække Kane ihjel her? Ja, det er en god idé. Han er meget out of position.
Han er rigtig god. Der er også en ule. Og alle mulige andre. Ud af det der voice. Det er lidt dumt, men nu jobber jeg. 3, 2, 1. Okay, kør. Jeg blev her. Og jeg kører den anden. Yes. Ej, hvor er det bare nogle gode rules, det der. Skal vi tage deres boss, så? Ja, vi... Nej, nu skal vi pushe. Der er nogen, der skal bot lyn hurtigt og push. Ellers så kører vi bare midt og top. Jeg skal nu. Det kan godt være, det ikke kan betale sig. Okay. Hvad havde vi lavet begge to fejlen? Så push midt alle sammen i stedet for, eller hvad? Lad være at tage creepsene. Ja, Jon tager creeps. Så løber jeg bot. Okay. Push, de alle sammen er levende, så er det farligt at gå dybt top, for eksempel. Lad være at gøre det. Sagde du at gøre det selv? Jeg tager vores. Jeg kommer midt og laver ballade her. Nogle gange tror jeg bare, William Key holder en mental note over, hvad han ikke selv skal gøre. Ja, don't do this. Og skal jeg lige se, om hvor farligt det er. Don't try this at home. Jo, I skal også til at passe på her, de kan... Vil vi gå åben, hvad siger Tino? Vi er farlige. Ja, ikke? Er vi klar? Har du noget til kødfar? Ja. Og vi går så to forskellige targets. Jamen vi går så også. William, når jeg starter med at jump ind på ham, så skal du ikke jump ind på den anden bagefter. Jeg jumper da altid ind på... Ja, William, nu skal du William, skal stikke af. Ja. Vi tager det her. Tager. Vi kan tage vores egen boss nu. Ja, det er en god idé. Det bliver sjovt. De ved, ja, når vi gør det. Okay. Jeg sætter den der vision ting, så snart at de rykker herned af. Vi skal lige have stille os på den rigtige side her, ikke? Prøv med noget vision nu. Ja. Ja. Ej, de er også slet ikke. Hvis de kommer, så er det helt fint. Lad os bare tage deres boss. Sikker? Ja. Okay. De er højst synlige på den, når vi er level 13, som vi gerne slår os. Følg nu med, drenge. Følg med. Jeg må lige hurtigt få et tip. Lige et tip. Eller? Vi er der. De er to. I hvert fald to bot. De er tørt, ikke? De har været. Hvor fanden er de så inde? De er nødt til at finde det, så de kunne. Det er jo meget stændende, så jeg. I behøver ikke min hjælp til det der. Nå, så pusher vi bare med den her. Jeg ved ikke, jeg tror ikke. Lad os kun teste deres camp hernede med bossen pusher. Drenge, kom med her. Jeg lige skal push. Ja, men så lader jeg det op. Ja, vi har et andet sted. Ja, det er fint, du hopper og så. Vi håber, at vi ikke bliver jump herinde med jobben. Vi synes også, at vi stadig tager den tier foran. Ja. Så skal top bare ned. Øj, er vi klar til at gå dem ind? Kan vi det? Ja. Ja, og de har ikke det, kan, og de har ikke det her. Oh, er det for all? No! Bare så højt langt. Nej, det er en god, god disengage for deres. Ej, vældig er blå. Ej, var det godt med sådan en zombie wall der. Lige sådan her. Smassen. Kan vi lige gøre sådan her? Ja, det er lækkert, Willy. Oh. Klar, næsten i hvert fald. Jeg kommer ind om. Jeg har faktisk ramt rigtig meget. Og det hakker for den bare dernede selv. Ja, det hakker han må gøre lige hernede. Ja, det er deres kan vi gå? Nej, det kan vi bare det bliver, ikke? Nej. Ej, lad os da tage kigen her. Ja, lad os gå midt sammen med fra. Nej, gå den vej. Tag væk, tag væk, tag væk. Vi skal hurtigt. Ja, væk. Ikke væk. Wall. Nej, nu kan jeg ikke noget hoppe over. Det der. Faktisk er der mange, vi er ikke bange for ham. Nej. Okay, vi kører. Okay, super. Vi kører altid. Når Jon er med, så er det bare... Go! Okay, ja, vi går altså lidt jeg ud. Jeg synes, vi skal være bange. Ja, fuck. Vi kan så stikke af, hvis vi skal. Jeg er død. Jeg er ikke død, jeg er top on, bro. Så er det jo bare dig og mig til at tage det her gip. Ja, jo, slås med dem, Jon, lave ballade. Ej, nej, sindssygt, de kommer ned til jer nu. Jamen, det er derfor, du skal lave ballade. Ej, det var hårdt for mig, at de jagte de tre der. Hvordan fanden, Jukka, er en dig med der?
Fordi Frederik ikke var hurtig nok til at se ham. Men havde du ikke rimelig med hitpoint? Nej. Jo, men han har jo det der burst, hvor han, hvis han rammer alle angreb, så det gør han ikke til damage. Nå, men det er kun level 15 muligt. Det gik bare stærkt, det kom lidt bag mig. Nå, dreng, pas på den dernede. Jon går ned til Frederik. Jamen, jeg skulle lige en rigtig vej rundt til rigtig. Ja, okay. Det hakker kommer. Det er ude, Frederik. Frederik, ud. Vi kommer ned heroppe fra. Jeg er på vej. Er vi her alle sammen? Nej. Vi er 4-5. Lad den gå, Frank. Lad den gå. Nu er de bare op på to af de der. Ja, jamen, det gør ikke noget. Vi er to levels foran, og vi har taget... Så slår vi dem ihjel, og så giver vi dem bare en gratis køs. Lad os tage vores egen hen. Så tager vi lige de camps der. Ja. Jeg smutter op til den her. Ja. Ja, så går jeg bare med et. Ja, det er en god idé, jo. Vi vil ikke rigtig være tre til at tage den camp her. Nej. Så går det hurtigere. Du kan også gå ned og soak bottom up. Ej, måske ikke alle sammen forlader mig. Ja, yeah, lidt. De to midt i hvert fald. Ja. De pusher top lane. Ja. Der er ikke rigtig nogen grund til at pushe top lane. De pusher top lane. Det er heller ingen grund til. Men når vi skal ligge op af 22 sekunder, den skal defes. Ja, vi skal alle sammen være her. Vi vil gerne teamfighten derinde, ikke? Er Frederik med? Der kommer en der. Han gik dybt. Han gik meget dybt. Åh, vi kører! Okay, det er sådan gæst. Det er fint, at han tøjter på. Det er meget dejligt. Så er der 4 sekunder. Står det her King der? Han skal dø. Oh shit. Ja. Jeg skal lige se, om man kommer ud. Vi skal hjælpe vores background i stedet for det der. Nå, okay, ja, det kan jeg komme for langt ind. Nej, vi har styr på det. Jeg får øget pryl her. Ja, det ved vi jo. Kom ind til mig. Ja. Jeg kunne ikke klare det. Men det var altså alt for aggressivt, det der. Ej, det var meningen, vi skulle stå og digge og kende ihjel, jo. Vi kører 1-2, så det er 2-1, hedder det vel, når det også der vinder, så det finder. I kan også godt jump næste gang, Frawl han kommer frem, så I bare vinder alle sammen. Nå, det var lige meget. Kom, gå ud og stjæl deres camp. Jeg tænker, jeg tror hele tiden, det er Gul'dan. Optøjning er sådan lidt. Ja. Vi spiller mod Gul'dan og Uther, og hvem har vi med mod? Vision, det ved vi er på. Det er i hvert fald ikke mod Thrall, det hele tiden. De kan højst komme 3 for, Vision, ikke? Men de kan højst komme 2. 1 kan de komme nu. Jamen, egen boss, altså... egen boss. Jeg gider ikke bruge eller min vision, fordi den kan har 20 sekunder skulddown. Lad os nu bare gå efter egen boss. De er nødt til at defende det jo. Ja, egen boss. Hov, eller deres. Ej, jeg kommer ned til jer til egen boss. Der er vi lige vision herude, eller? Der er vision den der vej, Troels. Nå, vi vil ikke have den. Nå, jeg troede, vi ville tage den. Jeg tager lige detour, så. Skynd jer at gå, boss. Det handler om, at de nemlig ikke skal se os komme. Okay. Nå, ikke at få det her. Oh, jo. De er stadig midt. Jeg kaster lige en vision snort. Hvad styrer på det? Vi har brug for meget damage, og jeg er på meget lav liv. Nej. Du bliver healet lidt op, vi skal da også noget hjem. Brug jeres våben. Har I ikke alle mod svær med os nu? Jeg har ulti. Og Jon har ulti. Se der. Og så pusher vi bot med den her, når vi har taget den der. De måske nok bare på deres egen boss. Ja, jeg tror de bare en boss. Ja, fuck det. Hold så langt, push bot. Hvis vi pusher her, så bytter hvis de tager deres boss, så bytter vi et key for et fort, så det er helt fint. Er du med, Jon? Ja, vi burde næsten tage det vision der, mens vi kan. Ja, der var det. Det kan Troels gøre. Ja, hvor er han? Jeg har den. Er vi klar? Kan vi få en ulti fra Hanzo? Hvor lang tid på? Ja. Husk at skrige, når du gør det. Hvad vil du have mig til at skrige? Ulti. Hvem er derinde bagved? Må du komme med alt sammen? Jeg synes ikke, der var en dårlig. Bør det? Ja, ja. Sådan der. Værsgo. Og lige ud af den der stun der. Jeg bliver totalt skubbet væk af det her. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gå, når der er så mange, der bare venter på det her. Ja, jeg er silent og kan ikke se en skid. Jeg ved ikke, hvad jeg laver over. Keep. Du spiller gør så meget damage overhovedet muligt. Du står fint for, ikke? Jeg har hele min combo klar til Thrall.
Vores boss er nede. Vores boss er død. Åh, oh, han er på vej mig. Han er på mig. Okay, det er lidt hårdt det her, drenge. Det er jeg ikke tænker på, om vi kan... Tag de andre. Jo, det var. Får du tanken? Ja. Ja, den har vi, den har vi. Vi tager en tykse over til os, så det bliver lidt mere udfordrende. Ja, det er fint. Jeg tager bare en ved fint, det er spildet, okay. Drenge. Sådan der. Ja, William, du døde 3 gange. Ja, ja. Sådan er det at være mig. Og Carrigan, så er det helt galt. Du satte kills op, det var fint. Ja, jeg ramte med rigtig mange combos, så det var... Altså, jeg har 3-1 KD ways, og du har 1-1. Godt gået. Der er en MVP der. Hvor du hen, Frank? Der var du, mand. Fik du klaret din quest, Jon, din level 20? Det lærer jeg faktisk ikke engang, mand. Godt spillet, drenge, mand. Det var sgu ranked. Ja. Han havde 159 stanks her, kan jeg se, så det gjorde han faktisk ikke. Nå, okay. Okay, jeg er begyndt at lære, hvordan man skal bruge det her build, så det er helt i orden. Dejligt. Og hvad der er vigtigt i starten, og hvad der er vigtigt senere, så... Ja. Lad os bare prøve det igen. Let's do that again. Fuck, det er nøjere for mig at spille Carrigan, man. Shit. Det er lidt creepy bare at have 2 Hanzoer på min skærm i den her ranked menu. Ja, jeg har 2 med Carrigan. <igen. laughs> Jeg spiller kun hans. Ja. Okay. jeg har Freds hus er lige gået under, desværre. Altså, så vildt var det heller ikke, at jeg var hans omen, vel? Ej, jeg åbnede en loot test og fik den nye hero. Nå, hvem er den nye hero? Hero, jeg fik hero. Ej, hvad godt. Okay, det er rimelig vildt. Nu skal du spille hende. Det er 15.000 guld, jo. Det var jeg meget glad for at få. Jo, den her skal du spille... Ragnar også på. Og du vil meget gerne først pick ham. Og du er også øverst, ikke? Jamen, det er lige meget. Ja. Nå, dreng, hvilken support vil vi ikke spille mod? Dwarl. Og folk bare går ud af, selvom... hvilken support... Bland alle orkerne, dem kan vi ikke lide. Altså, jeg kan ikke bande alle orkerne. Altså, du kan jo ban Lucio. Det synes jeg er et godt ban. Nå, vent, på det her map er nok Stukov. Det er det samme. Ja, Stukov kan give skade til dem, det er ikke særlig meget. Det er same. Ej, mere, hvis han silencer ind over de der. Ja, altså de der silences er rigtig svære for mig at komme ud af i hvert fald. Ja. Og man spiller rigtig tit rigtig mange samlet, og så er Stukov virkelig god med sin... Det den der trade burst healing. Han var dum da. Nå, Jon er første pick, og så bagefter så... shit. Det er han jo ikke. Vi kan jo selv vælge, hvem vi picker. Nej, ja, men Ragnaros er første pick på den her. Spørgsmålet er, hvem er hurtigst? Vi har 2, og det er kun 1. 1-2. Jon. Hvem vil du spille, William? Til ham. Det ved du da. Okay, så lock hende ind. Jon, Ragnaros er din. Jamen, vil du ikke heller Sonja? Ej, Ragnaros er så sindssygt god til at pushe og defende den her bane, så det er helt ondt. Det er hans bedste map. Så tager du bare. Ja, jeg fikker ind til nummer 2. De kan ikke nå at... De kan ikke nå at tage ham. Jeg ved bare, at de ikke tager sig. Genji. Genji er god til boss på den her, så det kan godt være, at de laver nogle boss plays. Det skal vi lige være opmærksom på. Han er også god til at gank på den. På banen. Altså, han er ikke god til at se at slå bossen ihjel, han er bare... Sagt, hvem kan jeg være? Kæft et skin, mand. Nej. Man. Er det Stukov, det er den eneste anden, du også skal spille, eller hvad? Jamen, han er locked, ham har jeg ikke. Nej. Hvad har du så? Lige pt, så er der Tyrann A og Tyrann A, og han er hovedet andre supports lige pt. Eller Lily? Nej, hun er... Hende var sådan en, du ved, ugenlig spil. Så mig og Hanzo fik igen. Kan man nå at købe nogen? Nej. Åh, pisse. Prøv at høre, har du Diablo? Ja. Du spillede en rigtig god Diablo sidst, gør du ikke det? Jeg kan sagtens spille Diablo. Hvad har du ellers af supports? Har du Lucio? Jamen, jeg har ikke... Nej, jeg har ikke Lucio. Jeg har faktisk... med den her weekly pick, der er der faktisk kun Tyrannade. Tyrannade. Hvis han ikke spiller Diablo, er der ikke nogen grund til, at vi snakker om, hvilke supports han ellers har. Jo, men hvis nu han havde et eller andet. Nej, hvis du spiller Diablo, så er det fint. Så skal vi bare få noget fred, og så skal vi spille Guldan. Så er vi ikke nogen support, jo. Nej, vi skal have en support. Nå ja, for helvede. Og min bedste support er blevet banned. Du kan også sagtens spille Lille, ikke? Jo, du elsker. Ja, Stras er der faktisk også.
Jeg har så ikke spillet nogen af de andre. Du har også Rhaegar, Frederik. Han bare lige blevet nerfed. Jeg tror, du skal tage en Rhaegar med Diablo. Nej! Dreng, jeg skal ban! Ja, det er lige meget. Vi har noget, der er vigtigt. Ja. Du tager de. Frederik, ja. Du er sindssygt god til support. Du ved, hvad der er bedst for dig. Ready for action! Du skal i hvert fald ikke spille Myrdin. Altså, jeg står mellem en Lucio eller en Rhaegar, det vil jeg bedst kan lide. Hvis du har Lili, og de kører Varian 2 Swords. Selvfølgelig har jeg Lili. Lili er den support, jeg har spillet allermest. Lili er rigtig god mod både Varian og Genji, og de kører garanteret 2 svær med Varian. Det vil være fedt at lukke det ned, faktisk. Når de kører Meridian. Ja. Og de har ikke noget follow-up på Shield Varian alligevel. Så er det Lili, I helst vil have, faktisk? Ja. Ja. Og så skal vi lige få snakke om det der vanddrag-build der, ikke? Ja. Altså, nu siger jeg bare lige noget, ikke? Det der vanddrag-build der, jeg ved godt, det ikke er det bedste, men jeg tror faktisk, at det er højst 100% på med en. De kunne faktisk godt finde på at køre Shield Varian alligevel, når de har taget en Gearflash. Men hvad? Har Gearflash så meget single-target nuke? Nej. Er han mere? I også et sådan Pyroblast! Pyroblast. Ja, det der med bare at stille sig op lige ved siden af dem og begynde at channele. Eller det, altså de får et chok, når man gør det, altså. Ja, det er slet ikke overkill, når de kun har 5 liv tilbage, vel Frederik? Det er bare det gode, ja. Jamen det hedder KS Kill Securing, ikke? Ja. De har altså 3, der spiller guld 5. Det burde være til at klare ja, det her. Det burde være til at rydde rundt. Og så en guld 3 og 2. Det er jo, hvad vi spiller på en helt normal dag. Så. Hvad fanden, du er stadig plat, William? Jamen, jeg har simpelthen ikke tabt nok. Men det er jo fordi han er en pivskid ikke gider at spille, jo. Har du hørt, det er jo ham, der altid siger, at vi ikke spiller rank. Ah, nej, det er bare fordi, vi har ikke skoppet at tage. Jeg har ikke min panda med. Og det er mig, der får alt beladen, når vi taber. Det er rigtig nok. Det er klart, det er jo dig, der er team-captain. Ej, altså, vi spillede godt før, så det var fedt. Og den her burde vi... Det kan godt være, at vores... Altså, vi spiller jo om ikke andet picks, vi ikke er vant til. Nu? Ja. Altså, vi har da rimelig gode. Jon, du kører bare tom. Ja, men altså... Nu har jeg... Altså, nu ved jeg det ikke, men jeg ved, at... Mikro 3D, han er level 73, så ja. Jeg har kun set, at han spillede Diablo én gang, og jeg tror, han kørte 7-1 eller sådan eller andet. Hvad gjorde du det? Var det der? Jeg synes, jo, jeg tror det. Det er også en af mine lille. Jeg tror bare, hans rigtige navn var Malfurion. Ja. Det kalder jeg ham, når jeg møder ham ude i byen. Mikromal. Mikromal. Mikromanden med the name changes, i 3D. 3Ds. Nå, drenge, jeg kommer selvfølgelig til at ganke og tage camps, ikke? Jeg har fundet en variant top. Hjælp, jeg er død. Lad være med det. Begynder med mindre nogen lige kan redde mig her. Så. Ja, det er bare der, Genji. Hvis Genji går væk, ingen kan lide dig. Jeg var så dum med at løbe ind i fjenden, så Rune, fordi jeg troede, det var vores egen. Au. Jeg laver lige en jump. Jeg jumper lige ud. Ja, du jumpede hele vejen tilbage til basen. Ja, det var ikke godt klart. Og altså, han er stadig op. Han er stadig op i luften, kan I se. Jeg kommer lige lidt. Det er fedt, jeg endelig får mit Sonja pick, så dør jeg bare. Som det første. Er det ikke det, vi plejer at sige? Det er top. Ja, bare træk tilbage. Jon, jeg kommer op og overtager top. Skal du hjem? Nej. Jeg har en... CBJ. Det er svært at få stack til gengæld, når de står der og leger. Værsgo. Beacon om... Sådan, Jon, og så laver den der ind i, så du får... Ja, du gør det omvendt. Nej, men det var fordi de der står der. Og chase dem væk, den der fireball. Ej, hvor er det lækkert, den der. Det gider han ikke være med til. Kan vi det? Ja, men så
Der var noget klassiske tower dive. Nå, det er sgu meget godt, det der. Jon, du bliver her, jeg skynder mig ned. Vi skal løbe væk fra hinanden med de der ildnorm der. Ikke som en Youngpa. Og så handler det bare om at komme så tæt på hinanden som overhovedet muligt. Så ikke man er den eneste. Kan jeg tage mig om på den anden side? Get fucking wrecked. Jeg tror, det er fik dit svar. Jeg går hen og hygger. Jeg siger bare, at vores support har halvdelen af vores kills, ikke venner? Drengen. Ja. Men Frederik, jeg var lige i gang med at tælle kills og support. Lækkert lad. Jeg begynder at tage kamera. Åh, jeg vil kills vores support. Hvis der er nogen, der kan overtage et top, så vil jeg rigtig gerne hjælpe ham med. Du får det ikke lov til. Ja, jeg kommer op. Jeg vil også gerne hjælpe ham. Så er de her. Vi mister den her nu, jeg kan ikke holde det. Der kommer en kamerahjælper lige med. Jamen, jeg dør nu. Lad være med det. Oj. Damn saves. Så løb lige ud. Det var bare, jeg havde sådan 18 HP eller sådan. Og var det nok? Jeg spørger lige. Skal vi køre ind på ham? Jeg har charge. Okay. Vi mister den top. Bare rolig. I to top. Indie er very on top. Vi har fået den igen. Jeg fik ham. Godt lavet. Og bedst, de fik den top, ja. Okay, Hanso, kom med mig. Vi er ganger top. Er jeg med, eller er jeg på? Nej, bliv her. Okay. Hanso-manden kommer. Er du klar? Ikke klar? Oh, fuck. Okay, ja, de er mange hernede. Jeg kan ikke lide. Ja. Så bare trækker jeg tilbage, det er fint her. Men så kræver det, I får den deroppe nu. Altså, I skal have den deroppe nu. Jeg løber bot, og så tager jeg min D. Ja. Jeg tager Cammy, men så bare hyggeligt. Okay. De kommer her. Hjælp mig. Det er godt, vi er et helt level foran. Ja. Okay, skal han ikke lige ned, ham der? Jeg er faktisk gået shield variant, wow. Pas på her, de her tre, og vi er kun to. Der skal du hurtigt tilbage, der kan jeg og tage den. Det er en god arrow, det er ikke det, men nå. Har vi... Jeg vil meget gerne have en camp her samtidig. Kan en af jer rotate bot, dreng? Hanso, rotate bot? Ja, det kan jeg sørge for. Det gør jeg. Jeg har min D. Vi har ikke... Hjælp mig her. Jon. Det er fint nok, at vi ikke... Det er fint nok, at vi ikke har bot. Venter til, vi har den camp. Ja. Så kan Jon være alene heroppe. Uden problemer. Det var mere for at få brugt min D hernede. Ja. Hans, er du klar til at gange bare sammen med mig om 3, 2, 1. Nej, jeg ganger her. Bare gå med fyren. Eller dværgen. Kan du komme herop og heal? Vi har brug for hjælp hernede, vi kan ikke. Ja, I går bare bot, I to, så bliver jeg her. Kan du sættes? Jeg er altså lige at tage back først. Hvor det er, giv bot. Klar til at gå ind. Og du skulle være gået ned og bare skudt lidt. Er I klar til at gå ind, drenge? Ja. Jeg er klar. Så jeg tager min D nu. Jamen problemet er bare med en Genji, så hopper han bare på mig. Nå ja, okay. Men altså, vi kan ikke rigtig gå ind uden dig, Jon, fordi vi er... Jo, kan Jon ikke bombardere området? Men så er vi... Men vi er kun to body, så det kan vi ikke klare, så... Så tager vi den. Lad os komme ind og conteste. Så har vi den skud. Dejligt, drenge. Hold den. Ja, var det kraftedeme godt. Sådan der. Hold lidt ekstra speed. Så kommer der motherfucking bøg på hjælp. 5 shards, 2 shards. I giver den bare gas dernede. Jeg defender heroppe med Mødden. Jeg ved ikke. Mod ham, måske. Det var totalt stress, I bare sidder og holde Q nede. Det kan jeg slet ikke holde ud. Det var 4 sekunder, Frederik. Slap af. Nej, mødte den. Jamen, bare det at holde en knap nede, det... Altså, jeg får det sådan helt dårligt over det. Hvorfor skal du... Det var 4 sekunder. Du skal ikke holde den nede. Altså, jeg tager jo skade, så er det næsten hver anden sekund. Nå, så kører der ekstra kugle om det. Det ser ikke. Jeg mangler møde den her. Og han er her nu.
Lad os komme ud af det der, hva'? Det fik vi faktisk ikke særlig meget, ikke særlig meget ud af. Er det der tre virkelig godt talent for Malfoy? Nej, det er ikke særlig godt talent. Nej, det vil jeg ikke. Hvorfor er det? Det der, når han laver Root, så kommer der et lille lot af. Det var rigtig godt dengang, at du kunne fjerne Tower Shots med den. Men nu har Towers fået uendelig skud, så er det ikke særlig godt lige. Frankie, disengage til kampen. Ellers så skal Jon gå herop igen. Jeg tager den bare selv, don't worry. Nå ja, okay, jeg kommer ned og ganker. Slår vi hele banden ihjel. Nå, men det er nogle andre, dem her. Jeg skal lige have lidt healing. Har vi en lille en? Jeg er på. Er I klar til at fange ham? De er nok over på deres egen camp. Kom her. Gang squad. Trolls. Gang squad. Er der ballade? Okay, jeg vil lige komme lidt tættere. Jeg tager kæmpe sig. Var det dejligt. Lad os smøre dem bagfra. Lad os sukker. Jeg vil stille kæmpe. Var det godt. Oj! Hold lige Laganji. Det er dejligt. Ja, nix. Hov, har vi ham der? Og ind i tårnet. Øj, hvor er det skubt, dreng. Det der, ikke også? Det sætter os foran. Pep, hvor er det godt. Ja, det var godt spillet af vores Diablo, den. Nice. Det var godt spillet hele vejen rundt, ja, men det var Diablo, der satte dig op. Det var ikke. Vi skal lige se, hvor længe vi kan blive her, og så rotater vi top og laver det samme der, skiller deres camp derop. Det er skidt. Vi står alt for tæt, når han kaster dem der. Skal vi tage tværgen? Jeg tager mig og kaster den her mod jer. Ja. Hjælp mig. Det bliver fanget hernede. Jeg ved, hvor du er. Tosse. Ja, jeg kommer. Nej, jeg er ikke charge endnu. Lad os tage kæld. Han dø. Kæld du sagt, hvad laver du der? Ja, han hedder Kvæld. Ej, hvor er det sindssygt det her. Ja, kæld pass. Nå, så er der objective strøm. Ja, jeg tager top. Vi lige en af jer tager bot. Ej, jeg kan godt tage top, og jeg er ikke tæt på. Okay. Men så tager jeg deres camp. Der camp. Ja. Så lad os push videre også, der er her. Ej, vi skal lige have en bot. Vi skal lige have en til tæt. Jeg tager bot. Jeg tror ikke dør af det. Ja, vel lige kommer lille. Ja, I skal ud, tror jeg. Vi tager ham. Ej, kom nu! Væk nu. Ja. Jeg har ikke noget mana. Vi skal lige have bot nu. Nok er bot. Det har været bedre at have taget bot, så vi har fået nogle procenter. Jeg kører bare videre med games her. I prøver sikkert at conteste bot lige om lidt. Ja, I skal... Ja, jeg kommer ned til jer i stedet for. Jon, du passer på, at der er opdygtende gang, da? Der er to hernede, der. Jeg går nu. Diablo er godt inde. Lad os følge op på det. Nej, det er meget fint. Vi har stadig bot. Det er meget fint. Det er også meget fint, altså vi har den næsten op på 100% igen her. Genji har på. Jeg vil godt tage en camp med. Der er Malfi igen. Og den på 100% nu. Kødfar, du bliver hernede, eller hvad? Eller hvem bliver med på push? Hvad gør vi? Jeg tager lige hurtigt et sip for mana. Ja. At vi laver noget teamfart noget, så skal jeg op og deale. Hvor var det heldigt det der. Pusher vi bare top, eller? Ja. Er vi pusher top sammen med waven der? Jo, jeg er her. Jeg er en død. Ja, det er meget dejligt. Hvis ikke du føler, du kan gøre noget ordentligt dernede, han, så kommer du bare her. Fordi vi vil meget gerne keep nu. Tak, Kaltas. Okay, du var fandme dybt inde. Ja, yeah, du var meget langt inde. Det var det, vi kalder for backflip. Ja, det er min. Nej, jeg fik ikke lige kørt ud, så jeg havde ikke regnet mere, hvis jeg har. Der er næsten ikke noget tilbage, vi skal ud. Jeg skal på, Genji. Den er dejlig, Jon. Tak. Jeg er på vej igen. Ja, vi skal væk. Han kører skovcrack, ham der er sygt. Okay, bare løb ned mod mig. Ja. Du tager lige, vi rotater bot alle sammen, og tager keep her sammen med Hanzo. Og vi skal heller ikke gøre teamfight lige nu, da vores Diablo han har 0 stacks. Okay, ja. Ej, vi venter lige til level 16, og så kan vi godt gå ind, så vi nemlig talent foran. Er der ikke en dør der? Og han har bokset jump. Han har lige hoppet. Fuck, han stunner altså godt, han gør. Åh, han scorer.
Jeg tror ikke, vi kan gå vi den her, de er alle sammen skudt. Lige ned, hvor han der er. Nå, disengage. Åh, oh, de kommer, de kommer, de kommer. Jeg har 3 sekunder til lave wave. Åh, oh, der bliver ramt. Jeg har ikke, jeg kan redde dig med. Nej, det der. Ja, jeg hopper efter mand. Jeg er død, jeg er død, men det er Genji også. Gør vi? Så lige ham væk. Jeg får den der IQ. Nej, jeg skal tilbage, lad os se. Væk, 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 væk. Åh, oh, godt hoppet. Okay, jeg kan gå malt om 1 sekund. Okay, vi kører malt. Ja. Fuck, så er det der. Kunde, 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 kunde. Altså, den her kamp... William kører malt, William! Ej, hvad laver han så? På den side, om på den. Nu kører vi ham der troldmand. Der er en troldmand! Vi har svæven hernede. Jeg er en ægte troldmand. Svæver hernede, svæver hernede. Han er her et eller andet sted. Ja, men fuck dværgen, fuck dværgen, han hopper bare væk. Ja, men han hopper bare væk fra os. Altså, vi kan ikke, ham kan vi chase hele dagen. Vi er 16, drenge, det er vores tid. Kom. Han går derind og stiller sig, den kære dværgbær. Jamen, han porter hjem, så er det fint. Disengage, ja, og det er boss. Og når de kommer, så tæver vi dem. De jagter os. Ja, ja, så smadrer vi dem. Vi er 3 lille husk på, husk på, Genji kan slå os alle sammen ihjel, hvis han får ret. Jamen, skal vi bare jeg har ikke bossen, særlig meget mana. Sygt meget skade. Hold jer på den rigtige side af bossen. Åh, oh, de kommer. Ja. Tager vi en LD? Ja, ja, vi poker bare. Jeg gør dig klar, jeg gør dig klar. Tager vi en LD? Ej! Ja, ja. Bare vær klar til Genji. Øj, hvor er det dejligt. Au, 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 jeg tårnede dig nu. Hold for helvede. Ja, jeg skal ud. Ja, husk bossen, den er vigtig nu. Åh, oh, den her den får din. Ej, det går så godt. Yeah, boys! Ah, fuck, hvorfor bliver ikke stående der? Ned med deres kampvogn. Ned med deres materiel. Kill them all! Jeg har kørt om 3 sekunder. Skal have en anden. Ja, vi tager ham. I bør gå... Øj! I bør gå hjem og tage objektivs, jeg siger det bare. Ah, men det skal ud igen, ud igen. Nej, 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 fucking tager her. Fuck, ah. Jeg så ikke, det var der. I skal en bot og en top. Vi er under på top. Jeg har top. Jeg har top. Jeg siger bare, at hvis vi spiller med nogen, der er mindst lige så gode som os, ikke, så er det sådan noget chase-værk der, der gør, at vi ikke vinder. Fordi vi skulle have taget objectives til starten med, ikke? Ja, jeg tænker, det er alt sammen. Fuck dejligt. Vi slår dem ihjel. Det er jo ikke lige så sjovt, William. Det er spillet handler om. Jo, der er ikke det, nogen, det er sjovt. Vi tænker alle sammen, det er rigtigt, men det var dit call. Ah, nej, oh, det nej. Det var ikke mit call. Jeg selv går tilbage. Du sagde kill them all. Det var det, jeg hørte. Ja. Og så sagde jeg, at det var fordi, I hørte jer overhovedet ikke efter. Ej, men ved I hvad? Watch the replay. Hvor man bestemt kan høre mig. Sådan, det er win, det der. Dejligt, ja, det er det. Alle bot. Okay, så. Skal lige have set. Når den der wave kører, så kører jeg lave wave oven i det. Nej, kan du gøre det top i stedet for, så den pusher helt ind med kampen? Er det ikke bedre, eller hvad? Det kan du pushe helt ind. Det er dig, der har callet, Jon. Jeg tænker bare, om ikke at... Jeg tror, den kører her. Det er for at defende det, de kommer med. Skal vi prøve og så kan vi prøve den der, og så kan jeg køre Molten Core på den også. Jeg har lige, jeg er helt vild. Dejligt. Ja, Malten. Dejligt. Keepet er vores, og resten er bare for sjov. Hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig. Ja, ja. Nede ved Genji, han er oppe og lader. Jeg tager ham, jeg tager ham. Ja, han er stunner. Nej. Han er død. Du skal ikke løbe væk fra mig, så kan jeg ikke heale dig. Jeg troede, du ville komme med. Jamen, du har været meget længere end, altså jeg kan jo komme efter dig. Ej, det er fint. Jeg så bare den der mørde, der virkelig gerne ville have mig. Ja, vi kører på, vi kører for win nu, kom nu. Ja, ja. Åh, for helvede. Også man, ja. Godt spillet, dreng. 4-0 lige. Okay, vi kører altså også, vi kører 20-7. Det er altså meget smukt, der. 6-1 Diablo, 4-0 lille med lige fremhæve. Best healing, hva'? Den plejer du ikke for mig, Lili? Ej, til gengæld plejer jeg næsten at få top damage. Hvem er det, der kører headhunter? 5 mercenary camps. Sådan der, Sonja. Kæft, hvor det fedt. Ja, du er bare slet ikke mere med alle os andre. Du er bare ikke mere. Jeg ser dig ikke mere, så. Jeg hænger bare ud til camps der, det er mine venner. Den er level 74.